No shit, Sherlock, sagt Hamel. Wir fangen ihn Klammkeller und Patient, da holen wir haben die Psychoschmülfen, also hat du ihn tolle Vernehmliche. Herr Flottmann, der ein Milliard in der da gern wäre Herr Mohammed Ikai. So ja, also ihn tolle Vernehmliche. Pakin war hielt aber ringen. Ja, aber dann ihr werden tot ist moske, ja, die lille Skidesprayer, råbte Herr Vibrant ned fra gulvet. Og flæskedanseren var helt ude af skide. Så, lad nu Tarik tænke, sagde far. Hvad siger du, Tarik? Det hele er altså lidt for underligt. Gav vide, hvad de vil med os, onkel, og måske også dronningen. Det er der for mystisk, det hele. Og så er der ham der ypperste præsten. Gav vide, hvad han er gang i. Tror du, tante kan hjælpe os? Spurgte jeg far.